Sig noget af den. Fans. Forsangeren for Sylvatica, mine damer og herrer. Hvad er det for en mobil, du har? En Nokia N97. Har du stadig en ordentlig hånd? Nej, jeg tror, det lugter lidt her. Jeg har ikke til at bruge den, du kom med. Nej, Skal vi se, om vi skal have Claus med os? kan vi godt. Du kører sgu da overraskende godt. Hvordan går det ellers? Det går godt. Det er fucking træt. Det er også. Hvad er klokken egentlig? Godt i 10 minutter i 8. Sidste dag i september 2011. Det er rigtig nok. Er det? Ja, den 13. Ja. 29. I morgen er det oktober. Så er det Claus. No por pobre y feo me pero antojado. Jo. Sig noget, Claus. Hej. Det er sidste dag i september. Sig noget. Hej. Okay. September. Anden laver... Øj, du kører dårligt. Over i den. Det var en Det lastbil. var det gearskift der. Overhovedet ikke. Ej, det er første gang, jeg kører den her bil her. Jeg har set dig køre i den før. Den her? Ja. Jeg plejer at køre i Hyundai. Nå ja, det kan være det. De er begge to lortebiler. Ja, jeg får ikke slemt det. Hold kæft, du keder dig. Det er forsangeren for Sylvatica. Ja, nej. Hans fans skal se. Hov, undskyld. Se hans motorevner. Ja. Eller mangel på sammen. De skal se ham lave hans første bule. Og lave en bule i den. Jeg tror, jeg har lavet den først. I den bil her. Ja. Har du ikke kørt den her jo? Hvad? Har du kørt i den her, siger du? Så har jeg ikke lavet en bule. Du har kørt i den. Nej, det er altså, jeg har sgu... Fucker. Jeg plejer at køre i Hyundai. Men anyways, for det der... Bortset for det, så er jeg en fucking dårlig bilist. Jeg kunne sgu aldrig få mit kørekort, så jeg kommer til at slå folk ihjel. Flot sagt, ja. Ja. Det fik jeg lige med. Det er helt rørt. Du ved godt, jeg skal ikke på handelsskolen, det gør jeg. Hvad skal du? Jeg skal ikke på gymnasiet. Ja. Det bliver du selv af. Okay. Nej, jeg ved ikke. Jeg kører bare forbi. Bare samme vej som du. Ja. Skal give den et gas, ikke? Bare holde på. Sig noget til dine fans i den. Ja. Sig noget til dine fans. Nej. No por pobre y feo me pero antojado. Hvordan er det at spille med svartsort? Det er fint. Det er fint. Det er fint. Bortset fra Danny, så er det lidt svin. Den bliver ikke lagt ud på Facebook. Hvorfor? Ja, det er lidt svin. Hvad har han gjort? Han er engang min bedste ven. Men han er bare svin. Må vi få en begrundelse? Hvad har han gjort, Jan? Ja. Har han? Han har noget. Hvad har han så? Han er bare en Drukken der fuld og givet dig en øl for det? Det er der, vi har gjort med dig, men du er ikke så godt. Det gør jeg nede. Ja, det var jeg vel så fuld. Jeg husker, det var den 1. april 2009. Okay, wow, det er Nej, den 30. april var det. Du er vildrolig, du kan huske det. Ja. No por pobre y feo. Sig noget, Claus. Hej. Okay, hvor er I kedelig, mand. Jeg siger hej. Det er sådan, man starter. Du kunne fortælle en joke eller sådan noget. Okay, så prøv igen. Hvad er ligheden mellem en cykel og en nære? Begge to er bedst med en kæde. Hvad er forskellen så på en cykel og en nære? Fjerner kæden fra cykel, begynder den ikke at spille jazz. Hvad? Er det fint nok? Det var okay. Hvor er det, man kan gøre her? Vi kan bare holde ind over ved Jyske Bank heromme. Er der en parkeringsplads? Ja. Holde ind foran. Nu må du godt. Hvis det
Fuck en tur. Handicap. Skøn jer. Nå, skal du bare herud, eller hvordan er det? Vi ses, gutter. Vi ses.